Til YouTube. Velkommen til en del af min træning. Som sagt, så skal den her ninja level 20. Og ja, det skal være en PvP. Og jeg vil bruge bonusen til mit FMS. Hvis der er nogen til overs, så selvfølgelig til et lille web eller en rust til ninja. Så det er det, der er på den her video. Og hvis I godt kan lide mine videoer, så vil jeg selvfølgelig blive fucking glad for, at I subbede. Jeg vil virkelig gerne have nogle subscribers. Og ja, jeg ved godt, jeg har været meget inaktiv på det seneste, men det vil jeg lave om på. Og den simple grund til det er, at jeg har ikke vidst, hvad jeg skulle lave. Nu sad jeg her, hvor midt i at træne ninja, så tænkte jeg, nu har jeg noget at lave. Og jeg ved godt, det kan være, at jeg synes, det er kedeligt at så se, at jeg træner. Men i princippet, så kunne I sidde og grine af de fejl, jeg laver, eller sådan noget. Eller sidde og grine af, hvor dårlig jeg er. Eller hvor dårlig magi er. I kunne i princippet, ja. Bare have lidt sjov over det. Og selvfølgelig, der er ikke nogen, der er tvunget til at se med. Og nej, jeg er ikke sådan en, der sover mig selv. Det er der en fra min klasse, der har gjort. Han har 20 subs. 18 er 18 med ham selv. Jeg synes virkelig, han er sådan noget. Så i princippet så har han kun 2 rigtige subs. Nå, men lad os nu tale om det her spil. Jeg tænker måske snart, at jeg vil lave en lille giveaway hvor der så bliver en konkurrence om det. Og det bliver sikkert et eller andet med, at I skal jagte mig i en game, og den der fanger mig først for et eller andet, hvor man ikke kan bruge vindsko og sådan noget. Fordi det er nemlig mega cheat. Løber man så meget hurtigere end alle andre. Eller en gemmeleg, hvor I skal finde mig. Det kunne også være en sjov idé. Ja, det kunne. Kig lige, hvad level han er. Nej. Come on. Sig nu, du er bare så tæt på. Oh yeah. Jeg går snart i level 20. Og så får jeg lov til at se, når jeg ændrer en bonus lige her, når jeg kommer level 20 på ham her. Og ja, så snart han kommer level 30, så er han med MVP. Jeg får min orden til at træne ham. Eller jeg får dem ikke til dem. Jeg spørger dem pænt, om de vil træne min buffer og min PvP ninja i SD2. Og de er selvfølgelig ikke tvunget til noget. Jeg har med en rigtig sød orden. Jeg vil kraftigt se, når han går i level. Nu tror jeg næsten, han går på den her gruppe. Jeg ved det ikke. Jo, det burde han gøre. Der er alligevel noget af en gruppe her. Okay, kig på ham. Det er ninjaen, I skal holde øje med. Min lille sexy ninja. Og ja, navnet det var bare et eller andet, jeg fandt på. Fanden. Lol. Okay. Come on. Han skal gå i level her. Ellers går jeg ind og kigger på, hvor meget han mangler. Simpelthen. Så. Please, hvis nogen der kan hjælpe mig med at få mit movie maker til at virke. Kæft, jeg bliver glad. For det første, så vil det også hjælpe jer. Det vil resultere i nogle meget bedre videoer, hvor jeg kan klippe og lave PvP-videoer og mixtapes og sådan noget. Så det vil være fucking fedt. Wow. Jeg tager altså lige en gruppe med her. Han skal have kraftet med level. Come on. Jeg begynder at tude sådan en level. Så, ja. Ellers så er jeg sgu ked af, at jeg ikke har fået uploadet så meget på det seneste. Det vil jeg rigtig gerne lave om på. Som sagt, så ville det være så dejligt, hvis der var en, der kunne hjælpe. Jeg skal også lave det bonus af det FMS. Jeg vil gerne have noget færdighedsskade i. Det
GZ. Fuck, cheater. Jeg vil godt bruge en AFB lige nu. Bare det lykkes ork. Okay, nu kigger jeg kraftedeme. Så der han mangler sådan 1%. Efter det bliver pissed. Mega pissed. Hvad fanden? Han er kommet level 20. Yeah. Okay. Sådan nu. Vi prøver. Starter med mit hvad fanden skal jeg lige starte med? Okay, ved jeg faktisk ikke. Jeg starter på at ændre bonus i plus 9 FMS. Kom så. Ja, jeg holder bryllup. Jeg ved ikke om jeg gider filme det. Jeg har gjort klar til. Okay, kom nu. Hvis det bliver en god bonus. Okay. Det her. Fuck, hvor lort. Nå. Det var ikke så godt. Nå. Jeg vil skrive. Tusind tak fordi I så med. Peace out. Det var del 2.